vi er kommet. Yes, det er super. Jamen, vi må hellere lige få en redningsvest på, inden vi tager nogle steder. Så skal vi lige have taget fortøjningen. Yes, jamen lad os komme afsted. TV Sport er taget en tur på Øresund med havbiolog og naturvejleder Michael Hansen, der til daglig arbejder på Øresunds akvarie. Han vil fortælle om det spændende liv, der gemmer sig under overfladen. Nå, men nu tager vi lige stille og roligt ud af havnen. Der er hastighedsbegrænsning herinde, så... Nå, vi skal ud og snakke lidt om Øresund i dag, og se om vi måske kan få nogle smådyr op ned fra bunden. Snakke lidt om, hvad det er at gøre Øresund så specielt derude. Hvad er det sådan rimelig fornuftigt i dag? Det blæser en lille smule, men vi håber, det går uden for mange bølger. Nå, nu er vi på vej ud i Kronborgbugten, som er et sted, vi bruger rigtig meget, når vi har skoleklasse og sommeraktiviteter osv., fordi der er et super godt dyreliv herude, og det er nemt at komme til. Ikke alt for dybt. Nå, vi skal jo prøve at lave et bundskrab herude, for at se, om vi kan få noget forskellige dyreliv med op. Og bundskraberen, det er sådan en som den her. Sænker man simpelthen ned på bunden, slæber den efter båden, og så skulle der gerne komme noget forskellige ting og sager ind i posen her. Vi skal lige have noget vand i baljen her først. Så skal vi se, om vi ligger rigtigt. Ja. Yeah. Så er det simpelthen bare ned og søsætte den her. Godt, jamen nu driver vi sådan set bare derudad og slæber bundskraberne efter os. Vi prøver lige at slå lidt bak, fordi vinden den trækker os lidt hurtigt. Nå, det vi lige har gjort, det er, at vi har sat sådan en skraber ud i vandet til at slæbe hen over bunden. Og så samler den forhåbentlig en masse dyr. I kan se, linen den går ud i vandet her. Og så ligger vi simpelthen bare lige så stille og driver afsted. Vinden den skubber os. Og skraberne den trækker hen over havbunden. Så kommer der forhåbentlig lidt forskellige dyr op i nettet lige om et øjeblik. Så nu må vi se. Indtil da står vi bare og nyder vejret. Jeg æder med en fesen fangst. Ikke et eneste levende dyr. Nå, er I med på, at vi sejler over på den anden side af Nordhavnen og ser, om ikke der kunne være lidt mere succes derom?
jeg skal lige styre alt. Sådan, så skal man sådan set bare have lov at passe sig selv. Så kan vi jo lige tage vandkikkerne ud, mens vi står og venter. Vandkikkerne, det er sådan en, er det egentlig bare en forlænget dykkermaske, kan man sige, som ikke behøver at have hovedet under vand. Holder hovedet ned imod den, og så skal den bare lige ned med inden i vandet, så kan man se, hvad der foregår dernede. Og det kan godt være, at jeg lige skal tage kasketten af, inden den ryger i vandet. Jeg kan i hvert fald se, at der ligger en masse hjertemuslinger dernede, og kommer også forbi en lille smule tang. Vandet er lidt grumset i dag. Skal I prøve? Det går det. Ja, det er fandme knoldet tot, det her. Det er en bare sjov spil, det her. Fandemands udgave, der er god brun, det her. Ja, det giver meget godt indtryk af, hvordan det er at ligge med hovedet ud over kanten. Det gør det. Jeg tror, vi tager... Nå, men det ligger lige så stille og sejler hen over havbunden og prøver at trække skraberen henover. Så må vi se, om ikke der kommer lidt forskellige ting og sager med op. Nå, så er jeg sgu spændt på, om der er noget mere i den her gang. Der er i hvert fald kommet mere tang med, det kunne også godt være tegn på, at der kunne være nogle dyr i det. Ja, ja, det var det da. Godt, vi tøffer lige ud på lidt dybere vand, inden vi kigger på fangsten. Nå, men nu fik vi jo lavet et skrab ud på det lille stenrev ude for Marienlyst Hotel. Og der er faktisk kommet en masse spændende ting i. Umiddelbart så ligner det jo bare sådan en masse klam tang, men der er faktisk forskellige dyr hernede. Og der var især en, jeg lige fik øje på. Så lige se, hvor den blev af. Det er sådan en meget knaldgrøn fisk. Og den, selvom den er knaldgrøn, så er den faktisk fantastisk god til at gemme sig. Der var den. Ej, det var faktisk ikke lige den, men det her det var en fætter til den. Men I kan se den her lille fisk. Det er en, der hedder en tangnål. Og man kan måske se det på hovedet af den. Den ligner rigtig meget en søhest. Og den er faktisk også familie med søhesten. Det sjove ved den, det er, at ligesom hos søhesten, så er det også hannerne, der får ungerne. Hunderne de kommer simpelthen hen, og så ligger de en masse æg ind i en pose, han har inde på maven. Og så bærer han rundt på æggen ind til de klækker, så det er altså hannerne, der står for det her med børnene. Og vi leder lige videre. Ja, jeg vil altså finde den der grønne fisk, jeg lige snakker om. Nå, så må vi simpelthen gå i gang med at sortere det rigtigt. Hej. Nu skal I eddermame se noget sejt her. Den her lille, det ligner bare en lille snotklat. Men det her, det er faktisk en bægergoble, hedder den. I princippet kan man sige, det er en vandmand, der er groet fast nede på havbunden. Og så sidder den simpelthen fast dernede og fanger sit bytte, i stedet for at svømme rundt, som vandmænd og brandmænd de gør. Jeg tror, det er anden eller tredje gang, vi fanger sådan en herude.
Så det er ikke fordi, at vi stod på dem så tit, men de er sindssygt flotte. Nu ligner det som sagt bare en klat snot, når jeg står, men nede i vandet, der er den altså rigtig flot. Se, der ligesom sidder sådan nogle tentakelkroner rundt i en rundkreds der. Der var den endelig. Endnu en tangnål. Og der kan I jo altså se den her knaldgrønne farve, den har. Virkelig en flot fisk. Og grunden til, den ser sådan ud, det er fordi, de gemmer sig i ålegræs. Lige se, om vi finder et stykke ålegræs at sammenligne med. Jeg havde sgu ikke lige noget ålegræs til at sammenligne den her. Det, der ellers er typisk for dem her, det er, at de står inde i ålegræsset. Og ålegræs, det er sådan nogle lange, tynde, lyserøde stængler. Det ligner græs. Og der står tangnålen sådan lodret op og ned i vandet, for at kunne gemme sig. Og man skal altså virkelig være godt trænet for at kunne få øje på dem derinde. De er enormt gode til at gemme sig. I ser, den har sådan en meget lang næse. Og det er ikke fordi, at munden den er kæmpestor på den. Ude for inden, der sidder en lille bitte mund, som bruger nærmest som sådan en pipette til at suge små krabstyre ind med. Og det er altså den måde, de får deres føde på. Men det kan man altså sige, det er ligesom den danske udgave af søhesten, den her. Det er egentlig bare en søhest, der er strukket langt ud. Der er kommet sådan lidt forskellige slags tang ind, og tang, det er ellers noget, de fleste de synes, det er sådan lidt halv ulækkert. Det er nok, fordi man kun er stødt på det inde på stranden, og det ligger og er lidt halvrådende. Men det er faktisk meget spændende, når man sådan kigger på tangen ud i vandet. Det her, det er noget, der hedder sukkertang, og det kan man sådan ret tydeligt kende på, at det har sådan en riflet strimmel nede midt i. Og så når man ligger, eller når man tørrer det, så kommer der sådan noget hvidt pulver ud på oversiden, der faktisk smager sødt. Så det er derfor, den har fået navnet sukkertang. Man kan også klippe den i stykker, hvis man tager noget af den friske ende hernede ved stilken. Og så kan man simpelthen klippe de små stykker, og så kan man fritere det i olie, så har man tangchips. Det smager faktisk rigtig godt. Så har jeg en lidt sjov ting her, ikke på ikke selve tangen, men I kan se, det er som om, at tangen er sådan lidt tyk der. Ligner nærmest en finger, der ligesom er lidt hævet eller noget. Men det her, det er faktisk svampe. Ikke sådan nogle svampe, som vi kender fra skoven, men det, man kalder for dyriske svampe. Og det er faktisk nogle slægtninge til dem her, man bruger til at lave badesvampe med. Nede i blandt andet Middelhavet, der er der nogle forskellige dyriske svampe, som bliver kæmpestore. Nogle er så store, man faktisk kan svømme ned i den, lige sådan helt krukkeformet. Og dem klipper man simpelthen i stykker, og så laver man rigtige badesvampe af den. Vi kan prøve at mærke på den her. Man mærker den sådan meget blød i det, sådan lidt ligesom en badesvamp. Og det, der gør, at den er sådan lidt badesvampagtig, det er, at den har et skelet af et stof, der hedder spongin, som simpelthen er sådan noget gummiagtigt noget. Så når man så har fanget sin svamp eller været ude og plukke den, så putter man ned i noget syrebad til at fjerne alt det levende, og det, der er tilbage, det er skelettet. Så næste gang, I står og bader jer derhjemme med en ægte natursvamp, så skal I bare tænke på, at det er skelettet af et andet dyr, I står og vasker med. Nogle virkelig seje dyr. Det, jeg synes, der er allersejest ved dem her, det er, at de er sindssygt gode til at overleve. Hvis man piller dem i små stykker, så vokser de sådan set bare videre. Lige piller dem i små stykker og smider dem i vandet, så vokser de sådan set bare videre, gror fast nede på bunden igen. Og man kan faktisk tvære dem igennem en sigte og totalt tvære dem ud, så de næsten bliver splittet i små stykker. Og så lever de stadigvæk videre. Så der er ikke rigtig noget, der kan slå dem her ihjel, hvis man ligesom får dem ødelagt. Så skal man tage dem op på land og tørre dem eller et eller andet. Nå! Så lige til sidst, I kunne tage den her. Det er jo tit sådan de små ting under vandet, jeg synes, der er de sjoveste. Fordi altså alle de store fisk, dem kan alle jo få øje på. Men det her, de her små knaster, der sidder på den her sten, det er nogle små krabstyr, der hedder ruer. Og i stedet for at kravle rundt nede på bunden eller svømme rundt, som mange krabstyr de gør ude i vandet, så gror de fast på hårde ting, og det kan for eksempel være bunden af båden, eller en sten som her, eller en muslingeskal. Og der sidder de simpelthen og venter hele deres liv på, at der kommer mad forbi. Når der så er mad, så åbner de i toppen. Det ligner sådan en lille vulkankrater med et låg i toppen. Og så sidder de med deres lange ben ud i vandet og griber efter den føde, der er derude. Og det ser rigtig skægt ud, når man ser dem under vand. De ser ikke ud af så meget, når man holder dem op. Men når I alle sammen sidder i gangen og sidder og det er virkelig vildt at se på. Nå, vi må stille og lige komme væk fra havnen igen. Det driver eddermame hurtigt i dag. Nå, men vi er på vej hen til
Ude for Kronborgpynten, hvor der hver forår står en masse mennesker og fisker hornfisk. Det er sådan, at hornfisken de vandrer forbi hver forår og efterår. Og der er simpelthen så latterlig mange hornfisk derude, at man skal virkelig være en dårlig lystfisker for ikke at fange nogen derude. Det er helt uhyggeligt, så mange der er. Lige nu der er enkelte lystfiskere derude. Fisker lidt efter sild og fladfisk og hvad de nu ellers kan få derude. For hurtigfiskesæsonen den er slut. Men når der virkelig er gang i den, så kan der sagtens stå 20-30 mennesker derude. Jamen, de svømmer forbi heroppe, fordi at de skal ned sydpå og ned og æde så store og mætte. Og så svømmer de simpelthen tilbage igen til efteråret op i Nordsøen og Kattegat. Så det er sådan en vandring, de tager hver eneste år. Det gør det samme. De kommer også forbi to gange om året. Og man kan jo sådan undre sig lidt over, at de bare bliver det samme sted, men de har det bedst lige at æde det ene sted og få mere. Så det er simpelthen derfor, de flytter sig. En af grundene til, at det overhovedet kan betale sig at stå og fiske herinde, det er, at Øresund, der er sindssygt mange fisk herinde. Og en af grundene, det er, at siden starten af 30'erne, der har det været forbudt at fiske med det, der hedder fisketrål. Altså de her store net, der sådan pløjer hen over havbunden. Og det er ikke fordi, man vil passe på fiskene eller havbunden, det er fordi, at man simpelthen vil lade være med at genere skibstrafikken. I kan se derude, der kommer en masse store fragtskibe forbi. Og over 30.000 skibe kommer der om året, så vil man selvfølgelig ikke have fiskerne til at ligge og sejle i vejen. Men det har så også gjort, at bunden den ikke er ødelagt. Der er masser af mad til fiskene. Og det betyder i sidste ende, at så er der masser af fisk herude. Og Øresund er faktisk det sted i Danmark, hvor der er fundet flest forskellige arter af fisk. Omkring 130 forskellige slags fisk kan man støde på herude. Og nogle af dem er selvfølgelig mere almindelige end andre. Nogle de er her hele året, og nogle de kommer kun en sjælden gang imellem. Som for eksempel klumpfisken, som vi har fået en del ind af i løbet af vinteren her. Men vi driver lige så stille ned forbi Kronborgpynten. Og det jeg lige vil tage ud og vise jer, det er hvor dybt der er herude i det, der hedder Kronborgdybet. Og vi er ret tæt på land lige i øjeblikket. Og lige nu der har vi omkring 15 meters dybde, kan vi se på ekkoloddet herovre. Og nu prøver vi så at sejle ud på lidt længere væk fra land. Så begynder dybden altså at stige. Det er nede på 18 meter. Og det er stadig rigtig tæt på land. 20 meter. Og I kan se, hvordan det bare går totalt ned ad bakke der. Nu må vi lige se, om vi kan finde det sted, hvor der er 28 meter herude. Vi nærmer os. Ja, 28 meter. Og prøv lige at vende jer om, så se hvor tæt vi stadigvæk er på land derinde. Altså det er virkelig noget, der går ned ad bakke herude. Og en af grundene til, at der bliver så dybt så tæt på land, det er, at der er masser af strøm herude. Oppe i overfladen, der er noget strøm, der næsten altid løber nordpå. Det er fordi, der løber vand fra Østersøen, det løber ud og skal ligesom komme ud inden fra Østersøen. Så løber gennem Øresund og Storebælt og en lille smule gennem Lillebælt. Nedenunder starter en strøm, der løber den anden vej. Den løber altså op fra Kattegat, og så løber den ned mod Østersøen. Og den strøm gør simpelthen, at havbunden den lige så stille bliver hulet ud. Og det er derfor, vi ligesom har, hvis man kigger ned i vandet, så har vi ligesom sådan nogle store dybe render, hvor vandet har gravet ud. Nærmest som sådan nogle store grøfter. Og det er endnu en af de ting, der er med til at give en masse liv herude, det er, at der er en masse vand, der hele tiden sprang forbi. Nu kan I lige se, at der ligger en bøjerflyder rundt derovre, og den sejler vi lige over og samler op, hvis ikke den er bundet til et eller andet. Det er sådan, når der ligger affald herude, så er det en rigtig god idé at samle det op. Især fordi plastikaffald, det er faktisk ved at være et af de største problemer i verdenshavene. Det forsvinder ikke bare. Det bliver lige så stille delt ned i mindre og mindre stykker. Og hvis ikke nogen af dyrene bliver mæt, så kommer der nogle andre dyr til og æder dem, når de er blevet findelt. Og det er altså ikke super godt i det lange løb. Så nu må vi lige se, om vi kan få fingre i den.
Sådan der. Og umiddelbart kan den jo ikke gøre meget skade, men på et eller andet tidspunkt, så bliver den lige så stille slidt i små stykker, og måske bliver den sejlet over nogle gange. Og så er det altså, den begynder at blive rigtig farlig for dyrelivet herude. Men I kan se, ja, vi er stadigvæk på 28 meters dybt og ret tæt på land. Nu tøffer vi lige så stille ind i Kronborg Bugten igen. Efter en spændende og lærerig tur ligger båden igen til kaj i Nordhavnen i Helsingør, og vi siger farvel og tak for denne gang til Michael Hansen fra Øresunds Akvarium.